når de engang er mætte, og de ikke gider have mere at spise, så ligger de bare der, ikke? Ja. Men du er dygtig til at hjælpe dem til at vågne op og komme ud og opdage, der er mad, ikke? Ja. Så smutter Sommer lige ind igen og henter den næste hund. Så der ikke er nogen, der går glip af spise til. Ja, der kommer hun. Her er endnu en. Ja, hvor er der plads til den? Lige så stille med hundeværden. Der, ja. Og så bliver der spist. Yes. Det kan være, det var en af de første til at se et spise, skat, og det er derfor, den allerede er færdig. Så er du bare finde plads til rød. Hmm. Ja, det var fint. Ja, den kan jeg godt sætte. Åh, du skal lige hjælpe den over til den kan opdage vandet. Det var fint. Det er ikke sikkert, den vil have noget at drikke sommer. Så må du bare ind og hente de sidste valpe. Pas på, du ikke vælter taget ned, ikke? Ah, jeg kommer og hjælper dig.